Jeg kan fortælle dem, at jeg har haft kreativitet i grundskolen. Ja, for 50 år siden, der havde jeg en ung lærer, der hed Jørgen Klevin. Jeg ved ikke om... Nå, jeg var jo meget charmerende ung lærer, og vi havde ham til tegning. Nu kan jeg fortælle dem, at vi tegnede stort set ikke i hr. Klevins timer. Nej, jeg kan lige beskrive en tegnetime hos hr. Klevin. Hr. Klevin kom fløjtende ind, og meget gemytlig ung mand, kom fløjtende ind ad døren, og så havde han sådan en stak klisterpapir, sådan ruller med brunt klisterpapir. Kender I det? Det smager referentetalt ikke særlig godt. Har de prøvesmagt? Nå, ja, det. Men altså, og så delte hr. Klevin sådan en rulle ud på bordene, og så sagde han, værsgo. Jeg ved ikke, om I kan se, hvad der vil ske. Jamen, allerede på det tidspunkt var der elever, som ikke kendte forskel på det at udfolde sagen og udfolde sig. Så det udfoldede sig, ikke sandt? Og der var klisterpapir i håret og klisterpapir i jampen og rundt om bordet og sådan. Men vi var nogen, der var målrettet. Ikke sandt? Jeg eksperimenterede med materialet og lavede sådan en lille vikingeskib og en lille tårn og en lille stede og sådan noget. Og så gik hr. Klevin rundt, og samtidig så kiggede han på mine inventioner, og så snuppede han et par stykker og lagde en 25 øre. Der lærte jeg, hvad kreativitet er. For der gik ikke et år, så blev mine idéer udgivet i Jørgen Klevins Klister og Klippebøger, og han havde betalt for ideen. Det er meget vigtigt, ja. Så der kan jeg fortælle dem, det er jo meget enkelt. Regel nummer 1, stjæl. Regel nummer 2, gør det så begavet, at ingen opdager det. Thank you.